Nordkade er dygtige, og de er hurtige til at løse de problemer, vi får. Men deres support fungerer. Når man ringer ind, så kommer man i kontakt med en kompetent person, der gerne kan hjælpe dig hele vejen igennem. De er meget tjenestive efter at hjælpe en. Ja, det er helt klart jeres supportafdeling, som yder et helt udstående stykke arbejde, når man virkelig har brug for det. Jamen, har vi et problem, så bliver det løst i løbet af kort tid. Jamen, jeg synes, man får en enorm god support. Det synes jeg. Altså, det er jo lige begyndt næsten på hvilket tidspunkt i dag, man ringer, så er de der. Det er de. Jamen, det er det, jeg er kompetente folk, der sidder der og ved, hvad de har med at gøre, kender produkterne og kan svare umiddelbart. Det går altid stærkt, og det er effektivt, og det er vigtigt. Fordi vi sidder i tit og har problemer op over begge ører. Det er nu, det skal løses, fordi ellers pengene de forsvinder ud af kassen hele tiden, fordi vi har outsourcet vores layout. Og hvis det står stille, jamen, så kan vi ikke komme videre. Kompetente folk. Meget kompetente. Det er det. Pludselig er det jo meget vigtigt, når man sidder midt i et job, at man kan komme videre. At man ikke skal vente en dag eller flere dage eller et eller andet. Og der har endnu ikke været noget, hvor de ikke kunne svare på de her spørgsmål. I de tilfælde, jeg har brug for det, er jeg kommet videre i løbet af ganske kort tid. Workshoppen har været okay. Der er mange spændende ting, men der er også nogle ting, jeg skal hjem og have kigget lidt dybere i. Jeg synes, den har været rigtig god, og jeg får jo selvfølgelig at vide, hvad alt det nye er i 16-15. En fortrinlig workshop. Godt tilrettelagt. Kompetente folk, der præsenterer det igen. Hvilket er det vigtigste jo. Den er delt op i små bidder, så man kan absorbere det. Og med pauser imellem, så vi lige kan nå at få kørt tingene på plads, inden vi skal til en ny session. Så det er et rigtig godt tilrettelagt program. Jeg synes, det mest interessante har været omkring constraints og opsætning af systemet. Ja, det har nok været dem om signal, integritet. Ja, PCB-design her til morgen har været nok det mest. Og vi har hands-on og bruger tingene. Man lærer det bedst, når man bruger tingene. Jamen, det har nok været nogle af de nye ting i layout-delen, jeg synes, der er blevet lidt bedre. Også med, at du kan sætte nogle andre farver på. I stedet for farver, så har du kan sætte nogle mønstre på i stedet for. Og det personligt, det kan jeg godt lide med mønstre, fordi jeg er farveblind. Så samtidig, jeg ikke kan se det. Simpelthen.